Goddag og velkommen til Panorama, og vores gæst i dag er Ali Nu, som er initiativtager til Somali TV i Aarhus under Indvandrer TV. Velkommen til dig, Ali. Tak, Røg. Den initiativ, altså Somali TV under Indvandrer TV, hvad går det ud på? Hvad er det, I vil? Men jeg starter med at sige, at jeg er meget glad for at være her. Og det er rigtig dejligt, at vi somalier har overvejet lang tid at oprette en somalisk TV. Og det lykkedes det. Ja. Ved hjælp af dig, blandt andet, og alle de andre omstændigheder. Vi er meget glade for at lave det. Undskyld. Og hvorfor gør vi det? Somalierne har brug for en pålidelig kilde i forhold til de informationer, i forhold til de oplysninger, der kommer fra myndighederne, der kommer fra Folketinget, de regler og love, der er blevet skrevet, hvordan man fortolker det. Det skal være pålideligt, og det skal være lokalt. Der er mange somalier, der hører mange forskellige, eller siger forskellige fjernsyn fra England, fra andre steder, som jeg mener faktisk, at det er bedre, at somalierne siger nogle lokale initiativer herfra, hvor man giver somalierne nogle forskellige oplysninger, som er relevant for dem. Ja. Nu prøver jeg lige at være lidt advokatens, det er lidt fræk og sige, jamen, det er med sikkerhed mange somalier siger, hvorfor skal I lave det under Indvandrer TV, og ikke selv? Men vi skal huske, at vi er selv indvandrere, og jeg synes, at Indvandrer TV har fået et navn, et rygt, som er baseret på indvandrerne, og det synes jeg, at det er der, det drejer sig om. Og vi er meget glade for at lave det, fordi vi er jo selv indvandrere, og det må vi lave under Indvandrer TV. Men så mener I faktisk, at det er en bedre placering i samfundet, at I ikke er alene, men I er alene med andre etniske grupper. Men jeg synes, det der, at man har lavet under Indvandrer TV, giver jo nogle chance. Vi er jo helt nye, og alle de redskaber, alle de erfaringer, alle de informationer, vi har brug for til at bygge op en eller anden redaktion for somalierne der. Det er ikke så nemt, synes jeg. Og det er dejligt lige nu, at vi har fået mulighed til at oprette vores redaktion her under Indvandrer TV. Og jeg er også glad for det, fordi altså, ideen med Indvandrer TV har altid været, i de 15 år, vi har eksisteret, det var altid at samle alle etniske grupper. Fordi vi ved godt, at København fungerer anderledes. Og personligt, jeg bruger mig ikke så meget om, at vi er det og det og det hver for sig. Jeg har altid været en art kuling-må, som samler alle kuling rundt omkring mig, det vil sige de etniske grupper. For jeg synes på den måde, så er vi stærke, når vi er fælles om nogle ting. Og der er mange ting, vi kan være fælles om, det er vi enige om, fordi vi alligevel er indvandrere i Danmark. På en eller anden måde. Lige meget nu, du er en dansk pas, det er jeg ikke, men det er ikke den forskel, jeg mener. Men på den måde kan vi være stærke i forbindelse med det hele. Udover det kan vi berige hinanden. Men det er jo faktisk det, du siger. Det er præcis det, vi har brug for. Alle har jo nogle forskellige erfaringer, og det er vi jo alle sammen indvandrere. Men selvom vi er indvandrere, så er vi en del af samfundet jo. Så er vi en del af samfundet. Det kan du godt se. Vi kan ikke lave et parallelt samfund. Hvorfor går vi det med det her indvandrere? Du synes, at udgangspunktet skal være det der, at man lever i Danmark. Det er det, der er vigtigste jo. Og det drejer sig om, at man forstår medborgerskab og være en del af samfundet og medspiller og overholde reglerne og også en del af være aktiv i forhold til integration, men også i forhold til samfund, lokalt samfund. Det er det vigtigste jo. Så det er godt, at der er forskellige foreninger, forskellige nationaliteter, forskellige sprog, forskellige kulturer, der blandes. Også blandt andet danskerne. Det er også nødvendigt, at det skal være en del af. Ja. Så. Men det med det sprog, det kommer vi nok lige om lidt, fordi lige nu snakker vi dansk begge to. Ja. Men når I kommer til at lave, altså ideen af at lave så en Somali News magasin, og til at starte med, som faktisk denne uge for premiere, kan man godt sige, Somali News. Så er det nu på engelsk. Vi laver ikke på somalisk. Og grunden vi er, at fordi vi var enige om, at når man laver nogen på somalisk, skulle det undertekstes. Og desværre, vi tester stadigvæk,
nogle programmer, som kan undertekst. Men i fremtiden kunne man godt se programmer på modersmål, altså somalisk, med danske undertekster. Præcis, og det drejer sig om. Vi er meget glade for at starte lige nu på fredag. Vi optager, som du sagde, vi optager faktisk i morgen nyheden. Ja. Og det kunne vi måske på dansk eller på engelsk, og nu kører vi med det her sprog, indtil vi finder selve maskinen fungerer. Det er meget vigtigt. Ja. Det er meget vigtigt, at de andre forstår, hvad vi mener om det, hvad vi snakker vi om. Ja. Det er meget vigtigt, at vi ikke bare isolere for sig selv, men selvfølgelig, men selvfølgelig der ligger der jo selve, at man siger, at man laver somalisk redaktion, eller somalisk TV i Aarhus, så ligger der, at folk taler jo på deres eget modersmål. Det er meget vigtigt, og det bliver jo også i fremtiden, når vi udvider altså programmerne, når vi udvider. Nu starter vi Somali News. Somali News, og det her, det er halv time, og det synes jeg, det er godt, indtil vi finder nogle andre programmer, der også kommer parallelt med det her. Men der er også mening, at altså ikke lige med det samme, at de den kan lave nogle debatmagasiner i studio, ligesom vi går nu. Som den kan foregå på somalisk, med den danske underteksten. Fordi det er ligesom du siger, altså det er vigtigt, at det programmer, man laver, er transparent for alle. Og så er det modersmål af somalisk, og fællessprog for alle, det er dansk. Så på den måde er det fint, at kunne i fremtiden lave nogle programmer, hvor alle kan være med, alle kan se. Ja, men det synes jeg også, det er også en fornuftig måde at gøre det. Og det er, når vi har muligheden til nogle folk, der taler engelsk eller dansk, og det kan vi godt i hvert fald køre på sådan et niveau. Men i fremtiden regner vi med, at programmerne skal køre på somaliske sprog, men selvfølgelig der skal være undertekst, og så meget som muligt, hvis der er nogle ting, der skal i hvert fald uddybes, så skal det være på dansk eller på engelsk. Men det generelt, det er det her. Men debatmøderne, det er det vigtigste, mener jeg faktisk. Og vi kan godt debattere med alle mulige ting. Nu har vi haft nogle forskellige arrangementer og temadage i Gellerup-området, hvor vi snakkede med forskellige nationaliteter, blandt andet det her med somalierne, og finder ud af, det har vi også haft, som de kommer også faktisk også i fremtiden med det her iværksætteri, og man også selvforsørgelse og sådan nogle ting der. Men også integration, og alle de regler og love, der kommer, integrationslovene, der kommer fra Folketinget, hvordan fortolker vi? Har vi forstået, hvad det drejer sig om? Har vi forstået, at vi bor i Danmark, og det er at vi er en del af samfundet? Det er sådan en debat, har vi brug for. Det kunne være noget om uddannelse, det kunne være noget om ungdomskriminalitet, det kunne være forståelse af, hvordan man opdrager børn, emnet om sundheden, det kunne være socialt, det kunne være kultur, det kunne være nogle emner, der rammer de andre, måske emnet, der man siger, okay, det kan man godt debattere det i forhold til radikalisering, det kunne være måske genopdragelsesrejse, jeg ved ikke. De problemer, der kan ramme samfundet, synes jeg, det er meget vigtigt, at vi går ind og debatterer det, og det er fint. Men nu starter vi med nyhedsmagasin, Somali News, ikke? Og der skal I lave nogle nyheder, som afspejler nogle lokalt, regionalt, nationalt, og måske endda nogle fra Somalia direkte. Og så skal det vises nogle indslag af nogle ting, som I har organiseret, sådan nogle debatmåder og sådan nogle ting. Men det skal ikke kun alvor, ikke? Det skal også være sjov. Ja, det skal også være sjov. Så derfor skal også nogle musikvideo, somalisk musikvideo. Præcis. Og sådan nogle ting, ikke? Eller måske i fremtiden, når der kommer en stor somalisk kunstner, musiker, at man kan være der og filme det, og så vise det i den program, som præcis. Det drejer sig om faktisk. Og det kan man se også på fredag. Det program, vi har lavet lige nu og samlet, den indeholder jo faktisk 3 forskellige emner, som er meget vigtige. Blandt andet, det snakker vi om, vi har haft vores borgmester, Jakob Bundsgaard, har besøgt 1. maj og talt med somalierne, og i forhold til det besøg, han har haft i Minnesota, USA, hvor han så somalierne, hvor der er 60% af somalierne, der arbejder i forhold til her i Danmark, hvor der er 25-30% af dem. Og det er nogen, der undrer sig faktisk, og der har der været succes i forhold til det her. Og så har vi også i den emne, hvor der var udenrigsministeren og udviklingsministeren har inviteret herboende Somalia i København den 16. maj, hvor han snakkede noget om, hvordan vi kan hjælpe Somalia
men også i forhold til, hvordan kan man lave empowerment for det her herboende Somalia. Og det er altså meget vigtigt for Somalia, at de kan se, at danskerne, at Danmark tager meget alvorligt i forhold til udviklingen af Somalia. Så har vi også i den emne, hvor vi har diskuteret, selvom det er sidste år faktisk, så stadigvæk har vi lidt mange, der siger noget om det. Og det her, det var blandt andet med det her lejeland, hvor der har været nogle problemer. Og så har vi haft nogle møder og temadage og konferencer og forskellige ting, hvordan vi kunne løse problemerne i forhold til det her. Så var der nogle forskellige folk, der udtalte sig positivt, hvordan vi kunne løse problemerne. Og det synes jeg, det er rigtig godt, vi har. Men det lyder spændende, og så selvfølgelig en musikvideo og sådan nogle ting. Og du har nævnt før Friday, og så skal vi lige præcisere til vores serien, at den program, Somali News, bliver sendt første gang i Østjylland, Friday kl. 16 på Kanal Østjylland. Og så bliver det også sendt i Kanal MidtVest, lørdag kl. 16. Ja. Så I faktisk kommer til at dække hele regionen Midtjylland. Ja, og det er det rigtig dejligt, at der er mange, der siger det. Og det synes jeg, det er rigtig godt. Og det har vi haft faktisk i går i et møde, hvor vi har fortalt det her. Og folk var meget begejstrede og synes, det var rigtig spændende. Og alle vil gerne gøre noget, for det her det er frivilligt. Der er ikke nogen, der tjener noget på det. Det er frivilligt. Man knokler jo. Ligesom jeg gør det næsten. Jeg har været de sidste 3 uger faktisk travlt med alle mulige andre. Blandt andet det her. Hvordan kan vi møde folk, og hvordan kan vi samle nogle ressourcestærke folk, der kan arbejde med det her. Fordi det her, det skal ikke være engangs udstilling, hvor man siger, okay, vi har lavet noget. Og det med at være frivillig, ja. Det er også så fint, fordi det er med til at dræbe nogle myten, som eksisterer, at den var nok, det er ikke så godt til at være frivillig, det giver det ikke, og sådan nogle ting. Ikke? Men det er faktisk modsat. Ja, det er faktisk det her frivillighed, det er meget, meget vigtigt, at vi også vil have det arbejder som indvandrere i Aarhus Kommune. Fordi det er meget vigtigt, at det gør det. Deres arbejder, fordi det er en del af samfundet. Det er meget vigtigt, at det er deres pligt, efter min vurdering. Så det frivillighed, det er det vigtigste. Det er ikke altid penge, det drejer sig om økonomi. Så det drejer sig om at være en del af samfundet. En del af samfundet. Det drejer sig om at bidrage med nogen. Præcis, og blive inddraget. Men selvfølgelig, det er folk accepterer det. Det kan man godt se, når man som borgmester rejser til, jeg ved ikke, tusindvis af kilometer, til at besøge et land, se hvordan sådan en etnisk gruppe fungerer. Så tager man meget alvorligt. Og til gengæld så forventer man altså fra Somalia, man også fra andre gruppe, etniske gruppe, forventer man fra, at de skal også være en del af samfundet, og frivillighed, det er vigtigst, og det må vi gøre det. Men altså, det plejer så at den sidste gruppe, der kommer, det er den, altså det bliver dårligt fremstillet i medierne. Og det var Somalien faktisk. Mange af det kom, og det blev der en bom ind i medierne med dit eller dat, altid negative billeder, meget negative billeder i mange sammenhæng. Ja. Så på den måde synes jeg også, at det er udmærket, at ligesom jeg har lært af den erfaring, at okay, vi skal også gå nogen, vise nogen til initiativer. Præcis, positive sider af Somalia. Og det her, det er faktisk, at det også fremhæver, hvor somalierne er. Fordi der er ikke ret mange, der kender somalierne. Somalierne har det været også i Somalia, faktisk. Det var næsten lukket land, ikke? Der er ikke ret mange udskrivende bog, ikke? Og nu er der alle de problemer, der kan opstå i hele verden. De opstår faktisk i Somalia. Det kunne være pirater, det kunne være dit og dat, ikke? Det kunne være grupper fundamentalister, der dominerer tingene, osv. osv. Der er masse negative ting omkring Somalia, og vi er nødt til at ændre det. Fordi de går faktisk fremad for mange somalier, særligt på uddannelsesområdet, og også arbejdsmæssigt. Det går langsomt, særligt for kvinder. Og det er det, vi kæmper for, at kvinderne kommer på arbejdsmarkedet, og det må vi ændre, det selve familierolle, den måde, man gør det. Fordi man bor i Danmark, så er man nødt til at være en del af samfundet, og selv forsørge sig selv. Det er ikke noget, der forventer, at der er andre, der vil hele tiden hjælpe dem. Det dur jo ikke. Og det er perfekt integration, hvis man laver det. Det tror jeg er helt sikkert i forhold til socioøkonomiske sammenhæng. Så kan man godt sige, at vi kan godt spare mange penge generelt. Men også rent menneskeligt. Det er meget vigtigt.
Men det er jo så kan man godt sige, et godt forbillede for de unge generation. Fordi altså, med den økonomiske krise, vi er i dag, i Danmark, og arbejdsløsheden og sådan nogle ting, er også at kunne fortælle det positive ting, men også at sige, der er ting, der kan lade sig gå. Du skal blive ved. Du skal blive ved og blive ved. Ja. Så man på den måde kan blive gode forbilleder. Man kan også på fremover finde gode historier, nogen som har været iværksat og har fungeret godt, og alle den der. Så jeg synes, altså, at det er en rigtig god initiativ, I tog fat i. Og så den anden ting, at når vi laver disse ting fremover, så bliver specielt i debatprogrammerne, ikke? Så bliver det også transmitteret som radioprogram fremover. Ja, det er også en fordel, synes jeg, du nævner nu, som jeg synes, det er også en spændende ting, at vi kan gøre det sende også gennem radioen der. Og det her debatområde, det er fint, at vi tager forskellige emner, som vedrører somalierne generelt, men også generelt med indvandrerne. Det er ikke, det er efter min vurdering, den vinkel, vi skal kigge, det er jo det i forhold til danskere. Vi bor i Danmark. Vi kan ikke bare stå udenfor. Det er det, man siger i forhold til Somalia. Det er mest uintegreret samfund, det er mest isoleret, det og det, du ved godt. Men hvis man kigger og snakker med dem, så kan man godt se, det er faktisk nogle af dem, der er mange, der er velfungerende, der er mange, der er velintegreret i forhold til uddannelsesmæssigt, arbejdsmæssigt, men også holdningsmæssigt. Det er det vigtigste jo. Selve holdningen, at man ændrer selve holdningen, fordi og det er jo ukendskab, du ved godt. Man kender jo ikke dansk kultur og traditioner, og det kan man lave masser af fejl, jo, selvfølgelig. Det går langsomt, men vi er nødt til at ændre det. Men alle de områder, hvor vi synes, vi skal ændre det og holde øje med, det skal vi gøre det igennem vores nye tv. Og så er det ikke kun det, at når vi laver debatmagasinen på Somalia, det kommer på radio, men det var vi også aftalt fra begyndelsen af, at alle de program, vi laver, nu er Somali News, eller Somali Magasin og så videre, at det hele kommer på somalisportal.dk. Præcis. Når programmerne er lavet, så lægger vi faktisk, kan man lave link, så kan man godt bare 24 timer hente fra somaliportal.dk. Ja. Det er faktisk det er Facebook-lignende portal, som jeg har oprettet og lavet selv bygget. Og det er meget vigtigt, at vi bruger det her for Somalia. Det er nemt for Somalia. Dem, der er på arbejde, så kan de bare hente det, når de synes, det skal hentes. Ja. Det har vi også overvejet faktisk, at lægge nogle af programmerne, måske fleste af dem, ligger på YouTube. Eller Vimeo, vi har også en Vimeo. Ja, og det er der også der. Ja. Men YouTube, det er ikke noget. Der er nogen, der er andre, som bor i andre lande. Det kan det også hente. Ja. Og så se, hvad vi laver. Vi somalier, som bor i Aarhus, også i Danmark, ikke? Ja, men nu altså, I er ligesom startet en somalisk redaktion, kan jeg godt sige. Hvor mange er I? Vi regner med, at vi er 5-7 personer, der skal arbejde med det her. Men vi har jo faktisk bygget databaser, hvor vi har mange forskellige folk, ressourcefolk, ressourcestærke folk, som hvis vi arbejder noget med kultur, så har vi nogle folk, som kan også lave undersøge fakta og finde ud af, hvorhen og alle de der ting der. Så baggrundsgrupperne, det er det vigtigste for os, og det er mange. Men dem, der mødes, og det regner vi med, de er 5-7 personer, der skal arbejde med. Ja. Og vi er også meget heldige at have en somalier, som arbejder mange år, med det her medier der. En somalier, der bor i Odense. Han hedder Farah. Yasin Usman hedder han. Han er faktisk det er ham, der også har lavet alle det her små programmer, vi har lavet. Så det er fint nok. Vi er meget glade for også det. Og så er jeg også nogle kvinder i redaktionsgruppen. Præcis, det vi regner med, fordi vi har flere oplæser. Folk har arbejdet, det her frivillige, det ved du godt. Så skal vi have 2 kvindelige værter, og så vil vi have 2 mandlige værter i forhold til nyheden, og så nogle andre programmer. De kan vi godt køre. Ja, og det vil sige, fremover vil også sige, at vi ser nogle somaliske kvinder, som laver så debatmagasinen. Præcis, og det kvinderne, det er faktisk det møde, vi har haft i går. Så var der mange kvinder, der kom så og siger, okay, det er vores tid. Ja, nu skal vi vise jer.
Og det tror jeg, det har det gjort i Somalia. Altså, somaliske kvinder er rigtig stærke i forhold til mænd. Mænd kan godt lide at gå i krig. Og kvinderne, det er jo dem, der bygger faktisk samfundet i Somalia. Ja. Og det har de sagt, ved du hvad, vi bygger et samfund, så vi er nødt til at være en del af. Og vi tager ansvar. Det er meget vigtigt. Så, og det har de gjort faktisk i Somalia, men det må de fortsætter her. Eller de der traditioner, vi har, nogle af dem er, det kunne være omskæring, og det kunne være nogle andre, som er negative ting, vi har bygget. Det kan man tage, der er nogle kvinder, der har det. Særligt pigerne. At pigerne kommer og diskuterer selv, laver selv grupper, der også laver programmer. Det er det, vi satser meget på. Særligt pigerne og også kvinder. Ja. Men altså, det er meget fint, men altså, som vi snakker om, før vi startede programmet af, så sagt, jamen, det er fint, jeg er begejstring af det hele. Det er udmærket klar over. Ja. Men vi skal også til lidt så stille og roligt, fordi man lærer ikke at lave tv fra en dag til en anden. Nej. Så der er en proces, vi har sat i gang nu, kan man godt sige. Præcis. Og så kan vi udvikle det og blive bedre og bedre, fordi det er det handler om, at I er også meget opsat på, at tingene er en vis kvalitet. Det skal være kvalitet. Så folk værdsætter det. Ja. Og det er faktisk, at vi er meget ambitiøse. Men ambition er ikke nok. Det ved jeg godt. Ambition er ikke nok. Der skal være, og vi er meget heldige. Der er nogen, der skal læse fra, og der er nogen, heldigvis har vi jo nogle folk, som er erfaring, ligesom dig, og også andre grupper her i IT. Og derfor håber vi også, at alle serien, og også det somaliske serie specielt, er lidt tålmodig med den proces, vi er i gang i. Ja, præcis. For det synes jeg er meget vigtigt, at man lige for vores idéen, som vi snakker om, det er at få udviklet det stille og roligt til lykkes. Det skal være kvalitet. Ja. Og det vi satser meget på, det er programmer, når vi har opbygget det hele og bliver færdigt, så kører vi på modersmålet, altså Somalia. Men selvfølgelig alle de andre ting, undertekster og nogle andre ting, som er overbygning og nogle ting, der skal uddybes, der skal køre på dansk. Det er meget vigtigt, fordi vi bor her i Danmark, og samfundet skal forstå, hvad vi snakker om. Fordi vi blabber hele tiden på et eller andet sprog, som ikke andre, der forstår end somalierne. Så det kan være et problem. Men det der undertekster, synes jeg, det er meget vigtigt. Men det skal køre på deres eget modersmål. Men lige nu, for begyndelsen, det regner vi med, at det her bekører vi nyhederne på engelsk og på dansk, hvad der er nærmest for dem, der læser det, oplæser. Altså, jeg er selvfølgelig så glad for samarbejde og for udvikling af den af. Ja. Men jeg må så nok indrømme af, at den er måske for andre konsekvenser for indvandret tv, fordi når de andre etniske grupper har sagt, nej, Somalia går frem i den her, så kommer de andre med sikkerhed til at sige, nej, det var Somalien er, det skal vi også være. Ja, præcis. Og det er det drejer sig om. Og selvfølgelig. Vi vil gerne være pionerer. Ja, pionerer. Og det må vi bygge. Og det er, så hvor vi siger, velkommen til alle de andre under indvandret tv, og lave deres eget redaktion. Hvorfor ikke? Det synes jeg, men det kan også heldigvis. Så er vi etableret os nu på vores nusted, som er i Sondervangen, i Sondervangs skole. Det vil sige, at vi etablerer vores Aarhus Global Media, for vi har mange stationer, som du godt ved. Ja, præcis. Og vi er ikke kun indvandret-tv, vi er også Bonn og Ungdoms-tv, og vi er Gellerup TV også. Så heldigvis har vi så for, at vi kan få plads til mange, hvis det indvender sig og er seriøst. Men jeg synes, det er rigtig godt, alle de områder, du har lige nået til, det er områder, jeg er selv interesseret. Jeg kan godt huske, at dengang jeg er forhenværende byrådsmedlem, som du ved. Og jeg ved jo, alle de områder, du nævner lige nu, det er noget, jeg arbejder med børn og unge og alle de der ting der. Så er der nogle andre, der vil gøre noget. Og det er blandt andet det, du gør lige nu. Og du siger, at du arbejder med alle de her børn og unge, og særligt børn, ikke generelt. Det er også vigtigt for samfundet, synes jeg. Men nogle af de idéer, vi arbejder på, Aarhus Global med det siger jeg nu, generelt med det hele, er, at altså, fordi vi er så en art ting, som jeg arbejder meget på, det er European Community Media Center i Aarhus. Og det vil sige, selvfølgelig er det ambitiøst, men vi arbejder faktisk allerede med nogle EU-projekter inden for medien. Og det synes jeg så på lang sigt, at det var fint at inkludere de etniske grupperne i Aarhus i europæiske samarbejde. For vi ved godt, at der er Somalien i andre lande end i EU,
og så videre og så fort. Så kunne det være interessant at lave en projekt med somalier fra Holland, fra somalier fra Finland, somalien fra Tyskland, og Skandinavien. hvad ved jeg? Altså, ja. Fordi på den måde får jeg kende også hinanden. Fordi nogle gange man har en tendens til at fokusere på, de somaliske grupper den hjemme, men der er også andre, som er i EU og får kontakt og men jeg udvikle. synes, det der, at man samarbejder med andre tværs af nationaliteter, tværs af lande, og det er meget vigtigt. Det der sådan en vinkel der, synes jeg, det er meget vigtigt og nødvendigt. Fordi det der, at man bliver isoleret, altså og laver gruppering, det er det, der er problemer med de her mennesker, der er ramt af krig og borgerkrig. Det er grupperingen, og det er, at der mange mister jo tillid til hinanden. Ja. Det er meget vigtigt, at vi prøver at samle det, og få nogle idéer. Fordi hvis man ikke samler det, og hvad laver det for sin ting, så er der et problem. Man kan ikke nå det, de ting, man skal nå det. Og det tror jeg, det her, vi er fælles for, som jeg kan høre nu, med det her for Somalia. Og hvis vi udvider det til andre lande, det er også meget vigtigt. Samarbejder med også tværs af andre indvandrergruppe, så kan man godt blande også tingene og få nogle erfaring fra andre steder, ikke? Jo, og jeg ser faktisk frem til det, fordi jeg synes, der hvor tingene begynder at blive meget spændende. Og så pludselig fokuserer man ikke kun af i Danmark, men pludselig spiller en rolle i hele EU. Præcis, det er globalt, ikke? Ja. Det er det vigtigste. Og lige nu, det jeg siger, der er mange somalier, der ser nogle andre programmer, det hedder Universal TV, eller hvad ved jeg. Og det, når jeg ser en gang, jeg har set lidt af det på YouTube, og det kan jeg godt se, jeg ved det ikke, det er blandede ting, som er, nogle af dem tingene kan ikke bruges til noget som helst. Så er der nogle ting, som er nødvendigt at have, og vigtigt, som er nogle vigtige emner. Og det synes jeg, det der, jeg sagde, nogle pålidelige ting, du ved det godt, som rammer og vedrører dem, altså dem somalierne, og sådan andre indvandrergrupper. Det er dem, man skal snakke om. Det er ikke det der, at man hele tiden snakker om, hvad der foregår i Somalia og hjemlandet. Så glemmer man sig selv, der hvor man bor, og så glemmer man, at man er integreret, at man er en del af samfundet. Det er nødvendigt. Og det er til Somalien i Aarhus og i Midtjylland, kan man godt sige. I regionen Midtjylland. Præcis, og det har man vi samlet i hvert fald Somalien lige nu, og det er vi meget glade for. Ali, jeg siger pøj med Somali News, som I nok skal huske. Det bliver vist på Kanal Østjylland fredag kl. 16, og så bliver det også vist på Kanal MidtVest, og der lørdag det også kl. 16. Pøj med premiere med Somali News, og tak for det. Tak for det. Tak skal du have.